Jeg hedder Gitte Lægaard, og jeg er uddannet tekstildesigner, og jeg har kastet min kærlighed over at arbejde med håndgjort papir. Og i dag vil jeg vise jer, hvordan vi laver et stykke håndgjort papir. Det at lave håndgjort papir, det er en utrolig bæredygtig proces, hvor man kan gøre brug af en masse gamle bøger, og man kan bruge gamle kataloger, og man kan også bruge gamle børnebøger til at omsætte til nyt papir. Og man kan faktisk, altså når man først har sit papir her, så kan man både skrive på det, man kan også trykke på det, og man kan måske også klippe det op til at lave til noget nyt dekorativt pynt. Så det er faktisk kun fantasien, der sætter grænser med det. Papir det kan komme til udtryk på mange forskellige faconer, og jeg vil både vise jer her, hvordan man kan lave den her lidt mere fine, blendede version, men også den her, jeg kalder sådan lidt mere terrazzo-struktur, hvor det er sådan mere grynet i overfladen. Og jeg synes, hver sit har sit helt unikke udtryk. Når man laver håndgjort papir, så skal man bruge lidt forskellige redskaber til det. Og først og fremmest skal man bruge en masse gamle bøger, og kataloger kan også godt bruges til det. Og man skal bruge en papirramme. Så skal man bruge en sådan forholdsvis kraftig blender, der kan blende papiret godt rundt. Man skal bruge en beholder her, og en lidt større beholder til at lave selve papiret i. Og så skal man også have fundet nogle gamle håndklæder og klude. Så har man faktisk det hele. Det første, man skal gøre i den her proces, det er, at man finder sine gamle bøger, og så vælger man simpelthen at rive papiret ud, og så skal man rive det i stykker i cirka den her størrelse her, og det kan jeg godt se, det er ikke fordi, de er kæmpe store. Og det kommer man ned i en balje her, som man har fyldt godt op med vand. Og det fortsætter man egentlig bare med at få revet alt det her papir i stykker. Og så skal man være opmærksom på, at hvis man har sådan en type bog her, der har sådan lidt glittet, glat overflade i papiret kvaliteten, så skal den her proces ligesom gøres et døgn før, fordi det skal blødes godt op, det der papir. Når du skal i gang med at lave selve papirmassen, så er det her, at du skal bruge din balje her, store balje, som skal være fyldt sådan cirka godt op halvt med vand. Så er det også her, du skal bruge din gode blender. Og så har vi den her beholder her med vores revet papir, der har stået cirka 18 år. Og den måde, man gør det på, det er, at man tager en portion vand fra sin beholder, så man har sådan godt fyldt op vandblender, som jeg kalder det. Så tager man en håndfuld af sit itu-revet papir hernede og kommer ned i blenderen. Og så tager man den op og blender den i sådan cirka 15 sekunder. Så plejer jeg at kalde sådan, at så har man faktisk sådan en lille papirsmoothie her. Og det er det, som der også kaldes pulp. Og den her, den kommer så over i baljen med vand. Den her proces her, den gentager man 3 gange, med at man tager en håndfuld over i sin blender, fyldt med vand, og blender det. Og så har man cirka den mængde, man skal bruge til at lave de første stykker papir. Nu skal vi til at lave selve papiret, og til det der skal vi bruge vores papirramme. Og jeg vil lige forklare først, hvordan papirrammen den fungerer. Den består af 2 rammer. Man har en, der ligesom er en lukket ramme, hvor der er net på, og så har man en, der ligesom bare er hul igennem. Og mange de tror, når man bruger den her, at så skal man komme den her hernede i. Men det er altså lidt forkert at gøre det på den måde. Man skal faktisk bruge den på den lidt ulogiske måde, at man lægger den lille ramme ovenpå den lukkede ramme. Og så vil jeg vise jer nu, hvordan man laver papiret. Det gør man ved, at man sådan godt guldgraver ned i bunden med den her ramme ved at holde med 2 tommelfingre på. Så går man sådan godt ned i bunden her, og så får man lige papirmassen i gang til lige at bevæge sig rundt. Og så løfter man den lige så stille op. Sådan her. Og så bevæger man den lige frem og tilbage lidt. Så kan du faktisk løfte den øverste lille ramme af, og så kan I se, så har man faktisk sit fine lille papir her, som er ret fint og tyndt. Og det man så gør nu, det er, at man tager den her, og så vender man den ud. Og det er altså ikke sådan, det her lige falder af, men man skal bare lige hurtigt vende den over på et stykke papir. Når man så har rammen, der ligger hernede på hovedet, vendt nedad, så tager man en klud nu,
og så duber man faktisk alt vandet ud af den her ramme, og hælder det tilbage her i sin vandbeholder. Og det bliver man ved med at gøre nogle omgange, indtil at der faktisk ikke rigtig kommer mere vand ud af den her. Cirka sådan 3 gange plejer at være fint, selvom der er lidt tilbage. Et lille tip herfra, når man skal tage papiret af, så løfter man den lige så stille op, og nogle gange, så vil den måske ikke lige løfte sig med det papir, eller slippe papiret her, så kan man så lige hjælpe med sin lille pegefinger her, og holde det nede. Og så lige så stille, så plejer den som regel at gå af. Og så lægger det faktisk her tørre. Og så har man et stykke papir, der skal ligge og tørre et døgns tid her. Grunden til, at jeg lægger papiret oven på det her andet papir, det er fordi, at papiret det tager cirka et døgns tid om at tørre, og så er det bare meget nemmere lige at flytte rundt på det her papir derhjemme. Og papiret her, jeg lægger det på, det kommer jo egentlig bare fra sådan en børnebog her, som jeg river ud og lægger det ovenpå. Og det kunne også have været noget lidt glittet overflade, det kan faktisk gøre lidt lige meget. På et tidspunkt, så vil du opleve, når du har lavet måske en 3-4 stykker papir, at den her masse begynder at blive lidt tynd. Og så er det vigtigt, at så tager man igen sin blender og laver en portion mere med papir og kommer i massen. Og så også bare lige en lille ting er, at papir, det kan både være tykt, og det kan også godt være tyndere end det her. Men på et tidspunkt oplever du selvfølgelig, at det bliver så tyndt, så det ikke hænger sammen. Nu har papiret ligget og tørret et døgns tid, og nu er det faktisk klar til, at man kan tage det af. Og så tænker man, er det ikke svært at få af det her papir her? Og det er det faktisk ikke. Teknikken er simpelthen bare, at man sådan lige knækker den her bagside papir af. Og så kan man lige så stille pille det af. Og så har man faktisk et smukt lille papir. Og så kan man vælge, om man lige vil lægge den lidt i pres, for at den lige kommer til at ligge, for at blive helt flad. Hvis man gerne vil lave den her sådan lidt mere grove terrazzo-lignende struktur, så er det faktisk ret simpelt at gøre. Så tager man simpelthen bare nogle af de her papirrester, man har i den her i vandet, og så river man dem sådan lidt mere groft i stykker og kommer ned i den masse, der allerede er hernede. Allerede her kan man faktisk se, at den får den her lidt mere grove tekstur, og det vil komme til at se ud på den her måde her, når det er tørt. Når man skal til at rydde op på sin papirmasse her, så er det altså enormt vigtigt, at man ikke bare hælder alt det her direkte ud i håndvasken, fordi så kan man altså tilstoppe vasken. Så måden man gør det på, det er, at man lige tager sin ramme her med nettet her i som sådan en si, og så siger man simpelthen lige alt resterende papirmasse igennem, og det gør man indtil der faktisk ikke er mere papirmasse i, og så smider man det her pulp ud i skraldespanden. Nu har du lært, hvordan du laver dit eget håndgjort papir, og hvis du er interesseret i flere tips og tricks til, hvordan du kan arbejde med håndgjort papir eller andre ting til din kreative proces, så er du velkommen til at gå ind og følge mig på min Instagram, og så må du ellers have rigtig god fornøjelse med at lave noget papir.